Joe og David, en tja-tja-tja. Altså, min kommentar er, for nu vil jeg bare øve mig at være dig. Anna Laxholm, hvad siger du til det? Jamen, jeg kan godt forstå, at du er populær både foran og bag scenen, fordi det har jeg allerede hørt, men rytme, balance, jamen, efter 4 uger i det, det synes jeg er så godt klart. I klæder hinanden så meget. Jeg tror, I kunne gå ind og danse en turnering, hvad dag det skulle være. Dybt imponeret. Fra den hårde tekniske side vil jeg også sige, fodarbejdet, jeg kiggede, og der var godt nok ikke meget galt, eller også så svært på. Jeg blev nok kom til at se på ansigtet, måske mere end på fødderne. Men